Koden er stadig den samme. Nej, det var det ikke. Ja. What? Det var den er. Det er en ny kode. Nej. Nej, det er ikke. Jo, det er. 7355608, det er koden. Nej, det er 14 sidst. Nej, det er ikke. Nej, det er mit fucking dankort. Nu vil du se det. Nej, fucking den går. Der er en NB. Der var 2. Der var 3. Det var næste. Der er et levende kort. Eller monster. Sidst er der også. Så tager han lige 4 hurtigt en hest til næste. Ja, hvad? The fuck? Okay, I'm setting it down here. Hvad? Pis. Okay. Det bliver simpelthen for presset, det her. Hvem sagde ja? Hvem sagde ja? Hvem sagde ja? Hvorfor? Du retard! Jeg læste sgu da ikke, hvad der stod, mand. Nej. Nå, vi surrender for ingenting. Oh my god! Ja. Kom. Kommer Sidder der overlægger nu? Thomas begge clean igennem smokes. Jeg ved lave en Mikkel og Surrender. 12-12. Surrender? Er det ikke, altså det hedder det samme. Det er fucking lige meget, hvad jeg siger det. Det er ikke surrender. Der er ikke noget dobbelt i surrender. Eller det er der, når du siger det sådan. Okay, vi troede det der. Okay. Duk. Sig det. Surrender. Der er ikke dobbelt i. Der er ikke noget dobbelt i det. I sagde det lige selv. Ja, surrender. Ja, Ja, I sagde også W. Nej. Jo. Surrender. Ja, surrender. Det er ikke det, du sagde før jo. Hvad siger du? Surrender. Hvad var det da? Surrender. Du har ikke tjekket en skid. Nej. Hvis du kan. Du er så varm, så. hvad der sker. Ser vi? Nu bliver der klippet, kan jeg se. Jeg gør det nu.